Skal jeg sige noget? Ja, sig noget. Nu er vi oppe på bjerget, hvor målgangen er. Hvor er vi henne i verden? Nede er vi oppe på berget. Uppe på berget. Hvilket berg? Det ved jeg da ikke, men det er et eller andet sindssygt bjerg over i Sverige. Okay. Eller over i Spanien, nede i Spanien. Andorra. Andorra er det, vi er i. Hernede, så er målgangen lige hernede. Nå, hernede, der kan man se okay, målgangen. nu panorerer vi lige. Der er opløbet til målgangen. Det er altså noget af et bjerg. Vi er oppe i 4.000. Nej, 2.000. Nej, undskyld. Hvad er det, 1.500 meter her? Og så fortsætter det videre op til 2.000 meter. Der var vi oppe i går. Det var rimelig stejlt. Jeg bliver bare ved at filme, Karsten. Ja. Du kan få regnormen. Her kommer de sidste sving hernede, inden at de kommer i mål. Og så målet det er dernede, der står Carrefour på. Og selve målstregen. Hæfthund.